er det blevet tid til at få udtrukket vinderne af vores kreative dagebilletter konkurrence. Der har været simpelthen så stor interesse på den her konkurrence, at vi har fået lov at udlade 5x2 billetter. Så det er jo bare super fedt. Camilla, hun skal hjælpe med at trække de her vinder. Hun har fået bind for øjnene. Og så får hun ellers lov til at scrolle ned her og pege på de forskellige vinder. Og stop! Så har vi en vinder her. Berit Littrup Hansen, den første vinder. Og stop! Så har vi Cindy Frederiksen, som også er vinder. Og stop! Der var en Gerda Nos. Stop! En Pia Mariussen. Og den sidste. Stop! Det blev til Gitte Jørgensen. Tillykke!